Hej igen. Så vi fortsætter snakken om emnet organisk kemi. I sidste time der så vi på de fysiske og kemiske egenskaber ved alkaner, og vi så på, hvordan vi navngav alkener, altså de kemiske forbindelser, der indeholder en dobbeltbinding. I den her video der starter vi med at se på, hvordan vi kan navngive alkyner, altså molekyler, der har en trippelbinding, og cykliske forbindelser, cykliske alkaner. Og derefter så skal vi opsummere de forskellige reaktionstyper, der er med alkaner og alkener. Og det vil lede frem til et demoforsøg, jeg skal vise på fredag. Så jeg starter lige PowerPoint op, og så snakkes vi ved. Så alkyner, det er carbonhydrider, altså kemiske forbindelser, der kun indeholder carbon og hydrogen. Og så indeholder de også en trippelbinding mellem to carbonatomer. Og alkyner de navngives, som vi har set for alkaner og alkener, ved at man finder den længste kæde, der indeholder trippelbindingen, og så navngiver man den, som om det var en alkan, men man udskifter endelsen an med yn, præcis som vi gjorde med alkener. Og så skal man selvfølgelig huske at nummerere, så at trippelbindingen får den lavest mulige placering i molekylet. Her der har vi tre eksempler. Vi har etyn, hvor vi kan se trippelbinding mellem de to carbonatomer. Vi har propyn, trippelbinding mellem de to første carbonatomer. Bemærk, at vi siger ikke prop1-yn, fordi der er kun mulighed for, at det sidder mellem det første og det andet carbon. Og endelig så har vi but1-yn, fordi trippelbindingen den kan både sidde mellem det første og det andet carbon, og mellem det andet og det tredje carbon. Præcis som vi så, da vi arbejdede med buten, 1-buten og 2-buten. Så her der har vi så trippelbindingen. Og man nummererer trippelbindingen som sagt efter carbonatomet, som det starter ved. Så her der er det fra første til andet, og derfor så er det but1-yn. Så det var meget ligesom for alkener. Alkaner de kan også lave ringslutninger, så i stedet for at de er ligekæde eller forgrenede, så kan de også være ringformede. Og cykloalkaner det er så carbonhydrider, der er bundet i en ring. Og cykloalkaner de navngives ved at finde antallet af carbonatomer i ringen, og så simpelthen bare sætte cyklo foran. Så her har vi tre eksempler. Fire carbonatomer, det er butan. Det er sat i en ring, så er det cyklobutan. 5 carbonatomer, pentan, i en ring, cyklopentan. Og 6 carbon, hexan, i en ring, cyklohexan. Så det er meget lige til. Hvis man har forgrenede cykloalkaner, så nummererer man dem og navngiver dem, så sidekæderne får det laveste nummer. Her der har vi 5 carbonatomer i en ring. Det er så cyklopentan, og der sidder en metylgruppe på, så det er så metylcyklopentan. Fordi der kun er en metylgruppe på, så sidder den automatisk på det første carbon, og man nævner det ikke. Her har vi dimetylcyklohexan. Der er altså 2 metylgrupper på en 6-kantet ring, og derfor så skal vi nummerere dem. Det her det sidder på første carbon. Og så kommer den her metylgruppe til at sidde på tredje carbon. Hvis vi talte den anden vej rundt, 1, 2, 3, 4, 5, så vil den sidde på det femte carbon. Og den skal man skal tælle den vej rundt, der giver det laveste nummer. Hvis man har en cykloforbindelse med en dobbeltbinding i, så er det en cykloalken. Og der er et enkelt eksempel her. 6 carbonatomer i en ring, og der er en dobbeltbinding, cyklohexan. Her der bemærker man heller ikke dobbeltbindingens placering, simpelthen fordi der er automatisk er det her det første carbon, og så bliver det her det andet carbon. Hvis vi havde haft en eller anden metylgruppe på hernede for eksempel, så skulle vi have talt, så det her var første, anden, og så sad den så på tredje plads. Så nu går vi videre til at opsummere de forskellige reaktionstyper, vi har arbejdet med. Så forbrændingsreaktionen, det er ganske enkelt der, hvor at en alkan eller en alken reagerer med ilt
under dannelse af CO2 og vand. Så her der har vi et eksempel på en fuldstændig forbrænding af pentan, 5 carbonatomer, og det bliver så til CO2 og vand. Den fuldstændige forbrænding laver altid CO2 og vand. Den næste reaktion her, der har vi en ufuldstændig forbrænding. Vi får lavet carbonmonoxid, CO og vand. Så den ufuldstændige forbrænding, den ser sådan her ud. Jeg vil gerne have, at I pauser videoen et øjeblik, og så lige afstemmer og ser, om I kan finde frem til det rigtige resultat. Godt. Jeg håber, at I kunne afstemme reaktionen, og at I har fået det her som det rigtige resultat. To pentanmolekyler, 11 dioxygen, det giver 10 carbonmonoxid og 12 vandmolekyler. Vi har også set på substitutionsreaktionen. Substitutionsreaktionen, der gav vi det her eksempel med heptan og dibrom, der så gav et bromheptan. Vi så også, at man kunne få i alt 4 forskellige bromheptan ved de her substitutionsreaktioner. Definitionen på en substitutionsreaktion, det er, at der udskiftes et atom eller en atomgruppe med et andet atom eller en atomgruppe. I det her tilfælde, så skifter vi så et hydrogen ud med et bromatom. En ny reaktionstype, vi skal se på, det er eliminationsreaktionen. Så ved en eliminationsreaktion, der elimineres et mindre molekyle fra et organisk stof, og så dannes der en dobbeltbinding, eller eventuelt en trippelbinding. Så hvis vi kigger på det her eksempel, så kan vi se, at vi har etanol, to carbonatomer, det er etan, og så en hydroxygruppe hernede, så bliver det til etanol. Og vi kan fjerne det her hydrogen og den her OH-gruppe, det kan vi fraspalte som et vandmolekyle, to hydrogen og et oxygen, det er jo vand. Og så får vi de her to bindinger, de smelter sammen til en enkelt ekstra binding her, så vi får lavet eten. Til sådan en dobbeltbinding, der kan man addere noget i det, der hedder en additionsreaktion. Så ved en additionsreaktion, så lægges der noget til et organisk stof, og så springer man en af bindingerne i en dobbelt eller en trippelbinding. Så i det her tilfælde, der har vi eten, hvor vi lægger dibrom til, og så får vi lavet 1,2 dibrom etan, som I kan se her. Den næste reaktionstype, det er det, der hedder en polymeriseringsreaktion. Så hvis vi har en hel masse etenmolekyler, det er dem her, vi ser, eten plus eten plus eten plus eten, rigtig, rigtig mange, så kan de her dobbeltbindinger, de kan springes og gå sammen, så alle de her carbonforbindelser, de får enkeltbinding, og vi får en meget lang kæde. Det er som sagt det, der hedder en polymeriseringsreaktion, hvor mange små molekyler, det er dem, der hedder monomerer, de kobles sammen til en polymer, et meget stort molekyle. Og sådan en polymer, den kan være 100.000 carbonatomer lang, altså en rigtig, rigtig lang kæde. Og det er det, man bruger, når man laver plastikposer for eksempel. Plastikposer, det består af meget lange kæder af de her carbonforbindelser, der er filtret ind i hinanden, så de holder godt fast i hinanden og giver plastikposen eller plastikflasken dens egenskaber. Hvis man polymeriserer eten, som det her er, så får man polyeten, også selvom der ikke længere er nogen dobbeltbindinger tilbage. Så kalder man det stadigvæk for polyeten, eller et gammelt ord, det er polyethylen. Og hvis I kigger på jeres vandflasker, så kan I se, at der er et sted på den, der er der sådan en lille trekant, hvor der står PE i, og det står for polyeten. Det vil sige, det er lavet ved sådan en reaktion her.